Kære alle sammen, mange tak for invitationen til at være med digitalt på årskonferencen i dag. Jeg håber, I har fået headsettet på, fyldt kaffe i kruset og fundet notesblokken frem. For jeg kan se, I har både et spændende, inspirerende og ikke mindst vigtigt program foran jer i dag. Der er meget, I skal omkring, meget, I skal nå. Som land og som fællesskab har vi også meget, vi skal nå. Vi har sat os et ambitiøst mål om at reducere udledningen af drivhusgasser i Danmark med 70% i 2030. Det betyder, at vi skal indrette vores forbrug, vores vaner og vores indkøb på nye måder. Vi skal gøre det klogt, og vi skal gøre det hurtigt. Hvert år køber det offentlige ind for 380 milliarder kroner. Det er et svimlende beløb, uanset om man gør det op i storebæltsbroer, skolebusser eller citronmunder, så er det et tal, der er svært helt at få begreb om. Vi har måske ikke samlebånd og fabrikker i staten, regionerne og kommunerne, men vi har en enorm økonomisk motor, der kan sætte den grønne omstilling i omdrejninger. En motor, der gennem forretning kan skabe forandring, og den kan skabe forandring på mange områder. Hvis man forestiller sig, at man på sin næste indkøbstur fandt en gammel indkøbsseddel fra det offentlige i bunden af indkøbskurven, så ville den, udover at være enormt lang, pege på en ret alsidig forbruger. Der vil være håndsæbe, havnebusser, skolebøger og stationsbygninger, rugbrød og rutsjebaner og meget mere. For de offentlige indkøb sætter aftryk på en lang række brancher og virksomheder. De sætter aftryk på vores velfærdssamfund og på vores hverdag, og de sætter aftryk på vores miljø og vores klima. Sidste år stod de offentlige indkøb for en CO2-udledning på omkring 12 millioner ton, hvoraf ca. 4 millioner ton blev udledt i Danmark. Det er en udledning, som vi skal have ned for at nå i mål med vores fælles ambition om 70% i 2030. I fremtiden skal skolerne stadig bruge fodbold til idrætstimerne. Landeveje skal stadig repareres, sygehuse skal rengøres. Vi skal stadigvæk udvikle vores byer og vores samfund. De offentlige indkøb vil stadig fylde i de offentlige budgetter. Men vi skal sørge for, at indkøbene fylder mindre i vores miljø- og klimaregnskaber. Det er baggrunden for den strategi for grønne offentlige indkøb, som regeringen kunne præsentere for en uge siden. Det er en strategi, hvor vi dels tager fat på de ting, der ligger lige for, på de områder, hvor vi i staten kan sætte tiltag i gang med det samme. Vi vil også gøre det obligatorisk at vælge miljømærkede produkter i staten. Her og nu skal det blandt andet gælde for køb af rengøringsmidler, sæbe til håndvasken og papir til printeren. De skal være miljømærket med f.eks. Svanemærket eller EU-blomsten, og flere produktområder kommer til. Vi kommer også til at se på flyrejser. Coronasituationen har vist mange af os, hvordan vi kan gentænke vores vaner inden for transport. At man f.eks. kan gennemføre møder og konferencer, som den lige nu, ved at skrue op for båndbredden og ned for brændstoffet. Men vi kommer ikke til at kunne skære alle statens flyrejser væk i fremtiden. Derfor vil vi her og nu indføre klimakompensation for alle statslige flyrejser. De bliver kompenseret gennem et bidrag til regeringens klima- og skovfond, så vi samtidig får mere skov og natur. Og ikke mindst vil vi sørge for, at staten ikke kun ser på et økonomisk øjebliksbillede, når der skal købes produkter hjem, men at vi ser på de samlede omkostninger i den tid, som vi anvender produktet. Så vi får set på energiforbrug, holdbarhed, hvor nemt produktet kan repareres, og hvor meget vi kan genbruge og genanvende. I, der sidder med det her til daglig, som jonglerer med store Excel-ark og har fingrene dybt nede i garantiperioder, kilowatttimer, brugstid og brændstofforbrug, I ved allerede, hvordan den grønne løsning ikke behøver at være den dyre løsning. Hvordan det produkt, der er bedst for miljøet og klimaet, også tit er bedst for kommunekassen og regionens regnskab, hvis man kigger på hele levetiden. Og det er også det billede, vi ser i de rapporter, som Miljøstyrelsen kunne udgive i juni. Her kan man se, at hvad enten det gælder krus eller computere, asfalt eller vaskemaskiner, så følges guld og grønne skove ad. Det princip kommer vi nu også til at efterleve i staten. Her og nu vil vi bruge totalomkostninger som prisparameter inden for de 14 produktområder, hvor vi i dag har værktøjerne klar. Laptops og LED-lys, køleskaber, kopimaskiner og meget andet. Det her er som sagt nogle af de ting, som vi med den nye strategi vil tage fat på lige nu og her. Men strategien sætter også en grøn retning for de kommende år. Ikke bare for statens indkøb, men også for regioner og kommuner.
Fra næste år kommer vi nemlig for første gang nogensinde til at sætte et samlet reduktionsmål for offentlige indkøb. Det skal være et ambitiøst mål, som peger frem mod 2030. Derfor ligger det også i strategien, at vi i de kommende år vil tage fat på en række yderligere tiltag. Lige fra krav om, at når man i statens kantiner fylder tallerken med boller i karry, så tømmer man ikke samtidig skovene i Sydamerika for at få plads til sojamarker. Og til at sikre, at når styrelser og kommuner uploader data til skyen, så sender de ikke samtidig en masse drivhusgasser op i atmosfæren. Vi kommer også til at se på transport, som I jo også sætter fokus på i dag. På skolebusser og ministerbiler. Her vil vi lave en plan for, hvordan vi får emissionsfri køretøjer i det offentlige i 2030. Og bortset fra operative køretøjer, så skal det være hele vejen rundt. Vi vil også væk fra emballage og engangsprodukter, der ikke kan genanvendes. Her skal den nye strategi støtte op om vores affaldsplan, hvor vi vil have plastikken ud af forbrændingsanlæggene. Vi skal også kigge på tekstiler og meget, meget andet. Der bliver meget, vi skal nå frem mod 2030, og der skal findes mange nye løsninger. Nogle gange kan man høre det synspunkt, at det offentlige altid er sidst til at tage fat på nye løsninger. At man på rådhuset, i regionerne og i regeringskontorerne både er tung at danse med og bag at dansen. Men som både POGI og Forum for Bæredygtige Indkøb viser, så går rigtig mange kommuner og regioner lige nu forrest i den grønne omstilling. Med skraldebiler, der kører på biogas, svanemærkede skoler og med færre indgangsprodukter på sygehusene. I presser på for, at der kommer skub i tingene. Med grønne udbud, der skaber grøn udvikling. Og med den nye strategi vil staten nu også være med til at gå forrest. Så vi går væk fra at se de produkter, vi køber ud fra et økonomisk øjebliksbillede, men ser på de totale omkostninger i hele brugsperioden og på hele værdikæden. Og ser på vores vaner, så vi passer på tingene, genbruger og reparerer og får en mere cirkulær økonomi. Det er sådan set ikke en ny tankegang, det her. Jeg tror, at mange af os i skoletiden har prøvet at pakke matematikbøger ind i bogpapir en sen aften. Bøger, der havde en kvalitet, så de kunne holde til at blive fragtet frem og tilbage i skoletasker gennem flere år. Min første side, hvor der nærmest ikke var plads til at skrive sit navn, fordi årgang efter årgang havde brugt samme bog til at lære brøker og procentregning. Det er ikke nyt at købe klogt ind. Det nye er, at vi fremover kommer til at gå endnu mere samlet til værks. På tværs af skoler, sygehuse og styrelser. Med data, værktøjer og vejledninger, der gør det nemt at købe klogt. Så vi skaber et større marked for bæredygtige produkter. Så flere virksomheder, både store og små, kan sadle om til en grønnere produktion og skabe flere grønne arbejdspladser. Og så vi får udviklet flere af de løsninger, som ikke bare det offentlige, men også erhvervslivet, og vi alle sammen kan nyde godt af. Det er en vigtig opgave, vi skal i gang med. Det er en stor opgave. Og rigtig mange af jer er allerede nået langt. Derfor håber jeg også, at I får brugt konferencen i dag til at spare på tværs, dele ud af jeres erfaringer og suge til jer af ny inspiration. Og på regeringsvejene vil jeg kvittere for det store arbejde, I allerede laver. I kommuner og regioner, i virksomheder og på universiteterne. Det er erfaringer, vi får brug for, når vi skal i mål med den nye strategi. Tak, fordi I bruger jeres kræfter på det her vigtige område. Tak, fordi I vil lytte til mig, og rigtig god konference.